Sig mig lige en gang, Jan, hvad er det for et telt, det du har stillet op her? Det er et walker-telt. Ja. Et lufttelt. Og så har du sat et ekstra annex på? Ja, så har jeg sat sådan et ekstra annex her, hvor man kan få en sovekabine til. Det er ikke fordi, at du skal ud og sove i teltet nej, i nat? Nej, det var bare for, nu havde jeg lige fået det, så ville jeg godt lige prøve at se, hvordan det så ud. Jeg skal lige se det udefra en gang. Hvor mange steder pumper du op, Jan? 4 steder her, hvor der er sort, og så har jeg 6 stænger, jeg putter op ind imellem os. Jeg også pumper op enkeltvis. Først pumper jeg jo den her stang op. Udefra. Og så har jeg, da jeg så har gjort det, der har jeg pumpet de her op først, inden jeg egentlig rejser teltet, fordi så kommer jeg, når jeg har pumpet den op, så kan jeg lige skubbe de her op. De er lige til at tage af. De sidder kun med velcro. Nå, okay. Og dem er der? Dem er der 6 af. Eller 6 af. Nå ja, 6 af. 6 af, ikke? Jeg skal lige se, hvor du har... Ja, og så beklager... Nå ja, du har 3 i forkanten der. Ja, så beklager jeg jo lidt, at det er blevet lidt beskidt. Ja, jeg skulle lige til at spørge dig, hvad søren du har lavet med det. Fordi, jeg har været på, på camping med helårskampisterne nede på Storebælt, og der havde vi regnvejr og stormvejr, så det blev lidt pløret, da jeg skulle pille det op og ned, og jeg fik ikke vasket det ned. Så det skal hjem og vaskes, når du kommer hjem fra Norge? Det skal hjem og vaskes, når jeg kommer hjem fra Norge. Men prøv lige at fortælle mig, nu har du bare pumpet op, så man kan se, hvordan kabinen ser ud. Ja. Og her kan man så også sætte en sovekabine, så man kan få to til at lægge, eller to ekstra gæster hedder det, til at sove. Men jeg bruger det bare ligesom en lille hyggekrog. Ja, og jeg kan se, at der sidder nogle beslag her. Det må være til sovekabinen, man kan hænge op der. Er der ikke mange, der kommer ud og kigger på dig, når du stiller lufttelt op om vinteren? Jo, det er der, men jeg har ikke andet telt. Og så er det, fordi jeg har hund med, og så bruger jeg teltet som sluse. Ja. Så jeg lige kan tørre ham af, inden jeg smider ham ind i vognen. Men du har da også plads herude, må man sige. Ja, ikke? Ja. Teltet er jo dejligt stort. Det er jo 4x3 i dybden. Okay. Ja, det er stort. Så... Jeg skal lige se det udefra. Det ser jo altid dejligt ud. Det ser jo altid dejligt ud, når man ser telte med sne på, ikke? Jo. Men det er også derfor, du har det med. Det er første gang, jeg har det med på vintercamping. Og tager det med ud i sneen. Og så vil jeg godt lige se, hvordan det... Og så kunne jeg godt tænke mig at få det billede på med sne på, for at vise, at det egentlig godt kan bruges. Hvor har du købt det henne? Jeg har købt det hos Sørens Camping i Herning. Og teltet er Walker, kan jeg se. Ja, et Walker 400, som modellen hedder. Ja. Men det er jo en pæn stor størrelse, når du kører alene. Ja, ikke altså, hvad det hedder. Og så kan jeg også sætte en verandastang her, så man kan lægge siderne ned. Ja. Og der følger gardiner og undertag med også. Ja. Og du stiller det hele op selv? Jeg stiller det hele op selv, ja. Ja.